Jeg er nu færdig med hælen på min Sunday socks fra Petit Knit. Jeg strikker på Magic Loop, og mine masker er fordelt således, at jeg har hele det glatstrikkede stykke her, og på min wire, der har jeg det ribstrikkede stykke. Jeg er ved omgangens start, og lige nu der skal jeg altså lige have flyttet omgangens start til midten af det her glatstrikkede stykke. Jeg har jo strikket de her sokker før, så jeg ved lige præcis, hvor mange masker jeg skal flytte den i min størrelse, og ellers så må du lige tælle ud. Men nu strikker jeg lige ret ind til midten. Sådan der. Og så sætter jeg min markør igen, sådan så at den nu sidder i midten af det glatstrikkede her. Men nu skal vi til at lave indtagninger eller langs vristen, og det gør vi ved, at vi i den her side, altså i venstre side, laver en indtagning, der hælder til højre, altså ind her, og i højre side laver vi en indtagning, der hælder til venstre, og det gør vi på hver anden omgang. Så jeg vil strikke ret hen til 3 masker før min markør, og med den her fordeling, jeg har lavet, så er det jo 3 masker før mit pindskifte. Sådan der. Og nu skal jeg lave en indtagning, der hælder til højre, og det gør jeg simpelthen bare ved at strikke 2 ret sammen. Så i stedet for at gå ind i 1 retmaske, så går jeg ind i 2 retmasker og strikker dem ret sammen. Strikker den sidste maske her før min markør eller før mit pindskifte, og strikker rib over det her stykke. Så er jeg færdig med det ribstrikkede stykke. Hvis jeg havde haft markør i, ville jeg være henne ved min markør nu. I det her tilfælde er jeg henne ved mit pindskifte. Så jeg vender rundt her og sætter det glatstrikkede stykke ind på min pind. Og så strikker jeg en ret, og så skal jeg lave en indtagning, der hælder til venstre. Og den kender vi jo fra hælen. Det er en maske løs af som en ret, en maske løs af som en ret, venstre pind ind i begge masker og drejet ret sammen. Og så strikker jeg hen til omgangens start. Så strikker jeg en pind en omgang uden indtagninger og en omgang med indtagninger igen, og gentager det indtil at jeg er tilbage på det oprindelige maskeantal. Når du strikker rundt her og skal lave indtagninger på hver anden omgang og har problemer med at huske, hvad du lige er nået til, så prøv lige at kigge på mine masker her. Hvis du ser her, der er en maske på pinden, og under den, der kan du se, at der er 2 rækker af retmasker op til. Det vil sige, at denne her maske har jeg lige lavet en indtagning med, så der skal altså strikke ret over, så jeg er nået til en omgang, hvor jeg ikke laver indtagninger. Hvis du derimod kigger på mine masker her, så kan du se, at det er hernede, der er 2 masker, der er blevet spist af denne her maske. Så den ligger altså en række længere nede. Jeg har en maske på pinden, og så har jeg den her maske, der har spist de her 2. Så det er altså på denne her omgang, at jeg skal lave indtagninger igen. Nu er jeg færdig med mine indtagninger her langs vristen. Jeg er tilbage på det oprindelige maskeantal, altså det antal masker, som jeg slog op, da jeg startede på den her sok, og den ser nu sådan her ud. Nu skal du strikke din sok ind til et x antal centimeter, og der er det altså herfra, du måler. Men prøv din sok på og se, hvad der lige præcis passer til din fod, hvis det er dig selv, du strikker til. Et lille tip nu her, når vi begynder bare at skulle strikke rundt og rundt og rundt, det er at tælle din omgange, sådan så at når du skal strikke sok nummer 2, så ved du, hvor mange omgange du strikkede på sok nummer 1, inden at vi går i gang med tå. Og der er selvfølgelig også en video på tåen.